Sådan. Ej, det skal ned i spanden! Hvis det bare var lidt, så er det fint nok. Sæt noget tid i gang. Ja. Godt. Hvad var det for ting, ja? Rosa. Ja da! Det var da, det var god, Anders. Så grive det. Sådan der. Ti. Ja. 5. Bare man når at få vand i.